Ejer af Mixed Tattoo, Bjørn Severin, som er tatovør på 20. år, er ikke tilfreds med den nye tatovørlov, som i korte træk går ud på, at tatovører frivilligt kan registrere sig, så kunderne kan se, om forholdene er i orden. Den er overhovedet ikke effektiv, og den burde aldrig have været lavet. Registreringen af tatovører skulle forebygge infektioner efter tatoveringer ved at give et kvalitetsstempel for god hygiejne, viden om blæk og information til kunderne om risici forbundet med at blive tatoveret. Men allerede nu står det klart, at loven ikke virker, idet ingen tatovør endnu har valgt at registrere sig. Loven får nemlig kun fat på dem, som allerede har styr på hygiejnen, og ikke dem, som bør have bedre styr på deres forhold. Det svarer til, at du satte et klistermærke i bilruden på alle de biler på motorvejen, som overholdt fartbegrænsningerne. Det er jo så fint nok, så ved vi godt, hvem der overholder loven, men det forhindrer ikke dem, der ikke overholder loven, i at køre for stærkt. For ifølge Bjørn Severin er det nemlig ikke de veletablerede tatovører, der sjusker med forholdene. Problemet er dem, der sidder derhjemme i køkkenet, bruger ukurante farver, bruger tatoveringssæt, de har købt på internettet. Ifølge information er der 600.000 tatoverede mennesker i Danmark, og mange er ikke klar over, at tatovørloven kun er frivillig, og at man derfor ikke kan være sikker på, at forholdene er i orden, når man bliver tatoveret. Det skræmmer mig da, at jeg ikke kan gå hen et sted, hvor jeg ikke er altså, sikker på, om forholdene er i orden. Tattoo-kunderne går op i, at der er styr på hygiejnen, når de bliver tatoveret, og mange synes, at loven er meningsløs, fordi den er frivillig. Det er vigtigt, at der er rent, når man skal have lavet en tatovering, som skal vare resten af sit liv. Det er ærgerligt. Jeg synes, at de burde, altså lovpligtigt, skulle tilmelde eller være medlem af det, for at blive oprettet som firma. Sådan. Mange tatovører mener, at loven er ubrugelig. Tatovør Lars Christiansen fra Tattoo World på Istedgade er af samme holdning. Jeg synes, den er helt til grin. Og ja, det er da bare latterligt, faktisk. Det kan ifølge tatovørerne få alvorlige konsekvenser, og problemerne vil fortsætte, hvis ikke der foretages ændringer. Det kan være mistet arme og ben, som man ser i fjernsynet, ikke? Altså generelt alle de problemer, man har set indtil videre med tatoveringer, de vil jo bare fortsætte ufortrøden. Bjørn Severin er enig med Dansk Tatovørlag om, at en tvungen lovgivning er løsningen. En obligatorisk lovgivning, som ville gælde for alle, altså hvis regeringen gik hen og sagde, vi laver en lov nu, der hedder, at du skal være registreret tatovør for overhovedet at udføre tatoveringserhvervet i Danmark. Det vil gøre, at alle folk var tvunget til at registrere sig. Tatovørloven trådte i kraft 1. januar i år. Sundhedsminister Nick Hækkerup mener, at tatovørbranchen selv må tage ansvar for, at kunderne trygt kan lade sig tatovere. Han har dog givet udtryk for, at han vil genoverveje situationen, hvis branchen ikke selv påtager sig ansvaret.